Bare lige for at vise jer, hvor stor sådan en Ferrari-dæk er, så kan I prøve at se her. Det fylder kraftedeme helt ned til min albue. Det er helt vildt, altså. Så jeg er ligeglad, at man ikke må røre. Altså, vi er her for at røre. Og det mener jeg. Jeg bliver ved med at filme. Fordi I skal ikke gå glip af noget, altså. Det gør I godt nok, men altså det kan jeg ikke gå for. Så må I selv komme ned. Jeg har i hvert fald filmet alt, hvad der er film. Der kan I se, hvor mange Ferrari. Det er sindssygt. Og de bliver ved, og de bliver ved. Bare vent. Den prototype jeg filmer, før jeg ved ikke, hvad det bliver for en Ferrari. Men jeg kan love jer for, at vi sluppet igennem med klippet. Og der er ikke nogen, der har taget telefonen fra mig endnu, så jeg filmer og filmer. Det er helt vildt det her, det skal ses altså. Og de er kørt i det her biler, det er ikke pis, det er ikke bare udstilling. Det er biler, der er kørt i, selv dækkene er slidt altså. Det er helt vildt. Du kan se pitten igen, hvordan den er, og så vil jeg slutte for herindefra, for vi er ude at købe noget merchandise. Det kan I lige tro. Nu kan se, hvad vi har råd til, fordi det koster kassen, det kan jeg lige love jer for. Og det er selvfølgelig klart. Det er selvfølgelig klart. Men vi ses igen udenfor, drenge. Jeg håber, I har nydt den her tur. For det har jeg i hvert fald. Bedre kunne det ikke gøres med en mobiltelefon. Og det er selvfølgelig 2007'eren igen. Og det er så vildt. Det er metal og aluminium. Og alt muligt andet lækkert. Det er ikke noget plastikting det her. Kan I se den der pumper benzin? Den pumper altså 12 liter i sekundet. Eftersom I ved, fordi I har set Formel 1 så mange gange, der nævner de det hver gang. Så jeg ved snart ikke, hvad jeg skal sige mere, enten at vi regner med at gå mod udgangen, så eventuelt prøve en simulator en gang til. Der er det slidt væk fra 2003, altså. Det kan ikke blive mere slidt, drenge. Det skal I ikke køre på derhjemme. Vi ses. Og farvel herfra Ferrari-museet. Og min far siger lige farvel. Farvel.